Vi ses, fede! Du er egentlig fed, du er. Nå, undskyld. Hej. Jeg blev mobbet i skolen. Men jeg kan godt lide Nutella. Hej August, hvordan går det derhjemme? Jamen, det går så godt. Hvad? Ja. Jamen, det går så godt, August, derhjemme, hva'? Ja, det går rigtig godt. Det går så godt op i skolen, ja. Han har mange venner. Ja. I'm here without you, baby, but you're still on my own. Gør det, August. Jamen, så mange tak. Mange tak. Det er dejligt, at jeg er på besøg i det, August. Nå, men hvordan går det så i skolen? Om det går fint. Vi har lige lært om evolutionsteorien, og jeg synes fremover det er spændende. Ja. Jeg kan fandme godt se det. Okay. Hvad er dit yndlingsfag så? Jeg kan godt lide matematik, og... Det er du i hvert fald god til. Den der matematik der, hva'? Ja, det kan jeg Den er du god til. Ja, godt far. Det er sådan noget, du får 12 i, hva'? Ja. Men du får kun 4 i matematik. Ja, men du er tæt på 12. Min lille yndlingstrold. Hvad? Så skal jeg lige... Det rimede, det der, far. Det synes jeg var rigtig Det er godt. godt. Sådan nogle rim, dem er jeg god til, søn. Så lige lidt ved tænderne, sådan. Det går heller ikke så godt i dansk. Der får du kun 0,2. Ja, Jamen, jeg synes altså, jeg er god til det rim der. det skal løbes væk. Det skal løbes væk, sådan noget der er 0,2. Er det ikke idræt? Det skal løbes væk. Hold din kæft. I går også. Løbes væk. Nu du her er lidt siger Nutella det, til så får jeg aftensmad. altså -3 i idræt. Det var dejligt at møde dig. Ja, det var det sgu da i helvede. Om vi ses i morgen. Ja. Kom så med min søn. Det er dejligt at møde dig. Det er dejligt. Min dejlige søn her. Han er en god en der. Det gik da godt. En masse 12 tæller. Ja. Hva? Far, det var så sødt. Hold din kæft. Kom så. Hvordan går det så, I to? Små tulluer. Hvad for nogle stillinger? Faktisk på toilet. Hvad? Hvor jeg lavet noget doggy style? Hvor kom vi fra? Vi er nødt til at bede om at lade lokalet, så vi kan have noget med snak. Nå, men hvordan går det så i skolen? Om det går fint. Vi har lige lært om evolutionsteorien, og jeg synes fremover det er spændende. Ja. Jeg kan fandme godt se det. Okay, hvad skal vi? Det er i hvert fald ikke idræt, det her. Altså, prøv lige, du skal lige snakke lidt højere, okay? Okay. Nej, forfra. Vil du ved med at trykke, August? Der skal bare være en rød prik. Okay. Du behøver ikke klippe i det, for det gør Der er jeg. en rød prik. Good. Okay, Er der en rød prik nu? Ja.